Hej, what the fucker? Før vi går i gang, vil jeg rigtig gerne give et shout-out til GamerWolf, Laura Demskov og Alex.dk. Tillykke, I fandt Videnskabsmaria. Hvis I gerne vil have et shout-out, så find Videnskabsmaria i den her video. Okay, lad os bare komme i gang. Hej, what the fucker? Lige siden opdagelsen af Mars har vi mennesker altid været nysgerrige omkring planeten. Men nu går der ikke lang tid, før vi ved alt om planeten. For i 2025 skal to mænd og to kvinder forlade jorden og aldrig vende tilbage. Formålet er, at de skal leve og dø på den røde planet. Rejsetiden tager mere end 6 måneder. Selve projektet hedder Mars One, og over 200.000 mennesker fra hele verden har ansøgt om at komme med på rumrejsen. Dog er det kun få, der bliver udvalgt. Men så er spørgsmålet bare, kan det overhovedet lade sig gøre? Lad os undersøge det sammen. Når astronauterne er landet på Mars, er der ingen vej tilbage. Det er fordi rumraketten ikke kan sendes tilbage til Jorden. Og når de først er landet, skal de i gang med at overleve. Der skal fremstilles luft, solpaneler skal aktiveres, og de skal plante frøer til deres første høst af grøntsager. Uden dørs på Mars er luften tynd og giftig. Derfor skal astronauterne bevæge sig rundt i en rumdragt. Ellers skal de opholde sig indendør, f.eks. i huse, der bygges af glas og metal. Mars One har planer om at bygge en bolig på 50 kvadratmeter til hver astronaut. Og astronauterne vil have mulighed for at dele mere end 200 kvadratmeter stue, køkken og drivhus. De kommer også til at blive filmet døgnet rundt, og deres kamp for overlevelse bliver vist på TV. En stor udfordring ved dette projekt er nok den psykologiske. Først skal astronauterne på en lang rejse, hvor efter et par dage vil jorden være en stjerne på den sorte himmel. Bare det er nok til at føle sig ensom. Og så er der heller ikke meget plads i rumskibet. Det bliver desværre heller ikke bedre på Mars. At leve på Mars betyder, at resten af livet skal tilbringes i et lille modul. Det siges, at astronauterne skal tilbringe mindst 80% af tiden inde i modulerne. Bare overvej, hvor mange steder du besøger dagligt. Men det er ikke det værste, for døgnet rundt skal astronauterne være på TV, hvor millioner af mennesker følger med i deres privatliv. Man regner med, at der kommer til at være rigtig mange, der ser med. Især når der er tale om en fremmed planet, hvor ingen kan forlade stedet. Projektet er grundlagt af den hollandske iværksætter Bas Lansdorp, og lige siden han var ung, har han altid drømt om at rejse til Mars. Men han endte med at give op på ideen, fordi projektet er meget dyrt. Men det tog en hurtig drejning, da han for 6 år siden mødte John DeMol, manden bag reality-tv-showet Big Brother. Derefter blev projektet Mars One sat i gang. Og formålet er at sende mennesker til Mars med hele verden som publikum, uden en chance for at vende hjem igen. Det har fået rigtig meget opmærksomhed fra medierne. Mars One-missionen vil koste omkring 6 milliarder dollars i både teknologisk udstyr og driftsudgifter. Der er igennem de sidste par år også blevet sendt rumfartøjer til Mars, men ingen af dem har været bygget til at vende tilbage til Jorden. Især fordi det kræver flere penge, og det er også en af de grunde, Mars One heller ikke har en returbillet. På den måde er det meget nemmere at gennemføre projektet, da det er nærmest umuligt at tage nok brændstof med. Men mange rumfartseksperter er skeptiske over for ideen. De tror nemlig ikke på, at projektet vil lykkes. En af grundene til det er, at astronauterne kan blive gamle og svage af at bo på Mars. Deres kroppe vil tage stor skade af den lange tid i rummet, og selve strålingen, de vil blive udsat for på turen dertil, kan ødelægge deres hjerneceller. Det kan gå ud over hukommelsen og evnen til at tage beslutninger. På Mars er tyngdekraften halvt så kraftig som på Jorden. Det ville ikke være noget problem, hvis astronauterne skal blive på Mars for altid. Men det er en helt anden sag, hvis de en dag får mulighed for at komme hjem igen, for så vil de ikke kunne overleve at være på Jorden igen. Mars One er ikke det eneste projekt, der planlægger at sende mennesker til Mars. Lige siden Neil Armstrong tog det første skridt på månen, har en række rumfartsorganisationer, blandt andet NASA, haft interesse i at sende mennesker til Mars. Hvis det dog bliver et succes, så kan mennesker leve på Mars om mindre end 20 år. Hvis du skulle afsted til Mars og kun måtte tage 3 ting med, hvad skulle det så være? Læg dit svar i kommentarfeltet, og tak fordi du så med.